Løjse folkens, velkommen til den første dungeon, jeg optager. Det er The Everbloom, vi er inde i, og jeg ved ikke engang, hvor solen ligger henne, faktisk. Jeg ved ikke, hvad historien er, men det ser ud til, den ligger i gårdgrøn. Den ligger i gårdgrøn. Men lad os se, om vi kan komme op af. Jeg spiller som altid Survival Hunter. Og jeg skal have skiftet munition, kan jeg godt mærke. Jeg har lige spillet dem, der så min PvP-video. Sidste gang så, at jeg kom ind i en balk eller en dungeon, og det er simpelthen den her dungeon. Og så vil jeg lige signe op her. Ja. Selvfølgelig vil der sådan som god, som proving yourself. Nå, let's go. Let's go, gutter, let's go. Like all day. De kan lige skade dem her. De kan lige skade, mand. De siger bare, Potter, kom med denne skade, kom, giv mig mere, kom mere, giv mig mere. Det gør jeg så. Jeg giver dem bare endnu mere skade. Endnu mere skade, yeah. Jeg vil gerne snart have damage meter på, det skal jeg snart have på. Så jeg faktisk se, om jeg laver skade, eller om det er bare mig, der er en illusion om, at jeg laver skade. Man. Så. Dø med alle sammen. Jeg putter lige alle buffsene på ham her. Hvad er den der? Meteor Strike. Ah, okay. High Threat. Ah, så betyder det, hvis jeg laver skade, tror jeg. Ups, jeg har mit pet på tårnet. Så. Jeg har altid på tårnet, det er så dumt. Jeg skal så snart til Lone Wolf. Det var nice. Talent pointet Lone Wolf, så man ikke behøver på pet længere. Jeg har ikke helt fundet ud af, hvilken en der er bedst, faktisk. Og det irriterer mig lidt. Fordi jeg vil godt vide, at okay, den her den er bedst, så den bruger jeg. Men jeg tror faktisk, de er meget lige. Dem er level 100. Fordi enten så kan du... det var ikke B, der jeg skulle trykke. Enten så får du et stort shot, focusing shot, som skader meget. Så kan man ikke bevæge sig længere, men når man skyder med... Den replacer Cobra shot. Ellers kan man lave lone rule, så man ikke behøver at bruge pet, og du skader 30% mere, når du bruger pet. Forstår han ikke helt, at mit pet det er off, eller hvad? Gnarlut. Silenced. Ud af det der lort. Ej, måske lige langt nok ned i fokus, jeg kom der. Den skal du meget nemme, den her. Sådan der. Giv mig af, og så... Ej, det er ikke det, man kan. Der står en. Kom så. Gud, lad os komme videre. Og giv lagen. Go! Dø! Åh, satan. Kom. Nå, den der sorte ting der. Jeg går ud om åbenbart. Det fælder de alle sammen. Witherbark! Kan vi...
Ah, nej, jeg healer os først, tak. Det er altid en god idé. Nak healeren! Også i PvP. Nak healeren, for ellers så kan du ikke nakke de andre. Det er præcis sådan, det foregår. Nak healeren. Ups. Fuck, det der Paratio Leaves. Jeg skal bare lige skære det. Så. Ja, det er saten bare, og... Jeg tror, vi skal nok gøre det sådan. Nej, det skal vi også. Det var den der. Bum, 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 bum. Det vil sætte Man of Crows på. Og så vil vi komme videre. Og det sidste. Forkert ability at signe sig der. Trals, den kommer der. Der er ikke nogen andre, der gør det. Ja, men det er... Folk, de sidder bare... Jeg skal bare igennem den her tunnel. Jeg kan godt lige få den igennem. Sådan der. Jeg tror, jeg skal væk fra det store træ nu. Kom, kom, kom. Videre, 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 videre. Ingen sådan mod her. Vold. You cannot attack that item. Eller that target, sorry. Unjack growth, move away. Move away, little girl, move away. Lock and load, baby. Passer lige med den, der er klar. Så er det ellers bare at gå amok her. Jeg tror bare, man skal nok det her. Crap. Sådan der. Nu får vi se, om han når at gøre det igen. Håber jeg selvfølgelig ikke, han gør. Det vil være træls. Og så er han snart nede. Og så lad os bare gå mod ham. Gå ham på ham, man. Gå, gå. Bum, sådan der. Giv mig loot, please. Ja da. 615, 619. Nytte. Allerede en, der er bedre. Så. Jeg kan bare gå videre nu. Så. Op igen. Ja da.
Så begynder de fandme at droppe den gruppe her. Hold da. Nu går det stærkt. Nu sparker det fra. Ej, men det er lige meget. Vi putter bare det hele. Det er lige meget, mand. Det er lige meget. Tag bare det hele af en gang. Fuck det. Så. Og dø. Kunne man ikke lige... Det kunne man ikke, nej. Okay. Kom og tænk. Der skal løbe forrest. Jeg kan godt lide det her AOE her. I love this AOE. Altså. Så. Og så er vi så også nogle rådok med, det kan hjælpe os også en hel del. Dyk med planter. Så for sent. Så. Nu må jeg bare lige tre bosser endnu. Så. Ej, sådan der. Så lad os bare at gå amok på dem her. That takes glass. Det fik jeg også på den her i går. Da jeg lavede PvP, der fik jeg lige der achievement med Know Thy Enemy og The Grim Reaper og sådan noget, fordi det ikke har det på den her karakter. Fordi det er en boosted karakter, det her. Nå, det skulle da en mindre, det der. Kiki. Hun kan jeg godt glemme det, kan hun. Hun skal ikke heal noget med healing water, så det skal hun bare ikke. Det skal hun ikke have lov til. Det skal hun ikke gøre. Ah, crap. Det der med, at man skal køle sig over med venstre hånd, ikke? Så skal man sidde og klikke på alt det lort her. Sådan der. Så derop. Ej. Det er så meget forkert, at sidde det der. Men det er også fandme. Det ser det bare den der. Hvad med dem derovre, skal vi have? Skal ham der? Dulhu. Okay. Okay, så hun er simpelthen en mentor. Okay. Jeg lader mig lige en lille bitte smule tilbage her. Sorry, fordi den lige dublede der. Så er det ellers bare at gå op her. Go nuts. Interrupt Life Warden.
Og så er der ham der Earth Shibatillo her. Skal jeg færdig. Det er bare hans... Det er bare tankens bank, det her nu. Det kan jeg godt se på det hele. Så sådan ud i hvert fald for mig i hvert fald. Hvor er jeg træt. Jeg så mig først, jeg er træt. Nu fik jeg spillet så meget WoW den her weekend. Jeg fik streamet fra level 90 til 99, og fra 99 til 100, der kan jeg sgu ikke så meget mere. Jeg har streamet i over 30 timer den her weekend, så jeg synes, det var okay, at jeg ikke lige streamede det sidste. Jeg lavede en video med Garrison, og jeg har lavet en video med noget PvP, og nu laver jeg så lige en video med de her normal dungeons, fordi jeg skal op på item level 610, for jeg kan tage heroics, og jeg har en en ven, der f.eks. i Whispers der, så er der en ven, der allerede har været i HC's. Han anden i Gelten, der har været i HC's i går, han var der i 3 timer, fordi at de er så svære. Jeg ved ikke, om det er sandt, eller om det er bare ham, der er lord. Men ja, det synes jeg ikke så godt ud. Det er det der healing. Det er det der healing shite. Sådan der. Jeg kan sgu loot det. Det gjorde også, jeg fik en skid. Ja. Så er der altså mounte. Mounde. Og det lød, så han lige fik det sidste, så kom op på... Wow, skred han. Okay, det gør han ikke, det var ikke ham. Ja, yeah, heroic only. Og så med jeg kommer. Så skal vi bare nakke det lort her, så mangler vi kun 2 bosser nu. Hvad siger du med garrisons? Der er ikke noget, der kan laves der. Gå lige med mounter for at op ned i et hul, hvor vi ikke kan mount. Det er nice. Okay, jeg tror, vi er i gang med bonusobjektet nu. Ja, det er vi også. Hun virker lidt som en velkendt Diablo 3 boss. Hende er. Aggro, please. You know what it is? Så. Sorry. Nu må godt snart stoppe med alt det. Så kom hun der. Skal vi have lidt debuffs på hende? Jeg kan det her konsumere, så
Okay. Så man må ikke holde en facet på dem her. Man må ikke holde en facet på dem der. Hvis vi begynder, hun har inhalet dem. Eller hvad hedder det? Spist, ja, consume. Så vil sige, inden hun er færdig med consume, så er man nødt til at nakke hende. Og det døde hun så. Okay. Hvad fik jeg ud af det? Max level 15 guld. Okay, så man fik simpelthen 15 guld for at nakke hende. Og det er da meget nice. Så er der kun to bosser nu. Så det bliver nok en video på en halv time eller sådan, tror jeg det er. Op på mount. Black War Tiger! Jeg ved godt, det er... Det er kedelig mount, men... Det er War Mount. Det kan forvandre. Black hole, det lyder selv ikke... Det lyder ikke dejligt. Vi vil bare kaste rundt med. No. No. Så bare huske, hvilken vej vi har taget her. Så vi ikke løber ind i mobs. Så sæt på det der. Det er faktisk meget nice design, det her. Det er sådan en overgrået eller andet. Og så er det lidt spiders her. Det er stemme design, der er meget nice. Okay. Måske vi skal passe på med dem her nu. Nå. Helt klart skal jeg have den der op, og så kan jeg lige kamuflere mig selv, så jeg healer. Bum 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 bum. Kan du master? Man sådan der. Ja, ja, sådan der to gange, det er bedre, end det der mange gange. Det tager jeg som et... Nej, det er det ikke. Det er meget bedre at tage tre gange. Så, kom så, kom så! Det er med jer! Infested infidels. Kan godt glemme det. Så. Det er i hvert fald skadet os. Det var helt klart, det der black hole, der skadede mest, men det var helt klart, det. Oh.
så er det ellers bare går nok på hende her. Jeg kan hunge. Det ser ud til, at hun gør det med en plant der. Okay, på den måde. Så man skal putte de her fire tings der. Hvis det er sammen bag dem der. Nå, men det giver da meget god mening. Måske nok ikke lige få lov til at kaste dem der. Så får hun lov til at kaste frostbolt. Det får hun da bare lov til. Ja, det er lidt ligegang. Så kan jeg svare på hendes frostbrug, den gør jo ikke så meget, så ondt, som den der kommer til at gøre. Se, man kan bare låse hende ned sådan der, så. Ja, den skulle være der, gutter. Gutter, sådan der. Give ud, please. Pis. Sådan der, så der. Den er fandme grim, den der. Og så er det ellers bare godt. Jeg skal lige have dungeons, hvor der ikke er noget historie. Jeg kan godt lide historien første gang. Men det der med Undermage. Nå, okay, vi er hernede også, Superman. Jeg kan godt lide historien første gang, men Blizzard har aldrig nogensinde sat sådan en knap ind, hvad hedder. Jeg ved allerede godt, det har set der dungeons før. Det har de gjort. Men man skal stadig køre snakken på boss eller sådan noget. Man skal bare kunne slå hele fra, ikke kun starten. Det vil være nice. What the fuck is this shit? Ah, det er derfor, man... Okay, så man skal følge efter hende. Til stormen, eller hvad? Det ligner stormen, den der portal der. Ja, fandme også Stormwind. Beware. Ja, fandme Stormwind. Beware. Okay, det er sat meget, man skal beware her. Switch targets. Fuck det. Det var helt meget skade, jo. Beware. Åh, der kommer meget lort nu. Beware. Ja, GG. Se det mig, GG. Fuck, hvor meget lort. Meget lort på skærmen. Nej. My goodness, man. Det er meget lort. Okay, lige sådan noget drikkelse, når man siger nakker på osten, så. Sådan der. Genesis, simpelthen. Okay.
Det er lige hvorfor jeg døde der. Og det var mig, der antager det, eller hvad? Ja. Oj, healer. Der var ikke nogen, der rørte den der tank, men... flot. Genesis. Ej, hvor er det sindssygt det der. Fuck, hvor er der mange mobs. Jeg ved sgu lige, hvad man skal gøre nu. Et wipe. Ja. Præcis. Ads. Åh, for helvede. Så har vi lige rappet den, så var nice, hvis man står på de der, ja, de der blomster der, når den spawner. Storm ind, go, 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 go. Og på den måde, okay. Og det er jo mening, så jo. I get it now. Nej. Åh, pis. Healeren er reddet. Det er fandme dårligt tegn. Caress, er det der? Nu har du fattet tekst til gangen. Beware. Okay, det er ikke den her vej. Tager vi den uden hende? Det er ikke okay. Åh, så skal vi sætte den bare lidt rundt med. Skal der sætte den bare løbe her? Blop, blop, blop. Og du gider ikke bevæge dig to skridt bagud, eller hvad? Spørger sig. Nå, det er never mind, det er en NPC. Ha! Beware. Dø med dig, dø, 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 dø. Så jeg bare skifte til den der... No. Den rammer mig så til gengæld. Åh, kom lige bare alle sammen på mig. Det kan de godt glemme. Genesis, Genesis! Kom nu. Så er det med ind. Ja da! De er på Bloom! Så er der Winner Battleground. Den når jeg sgu nok ikke. Se senere, og tak fordi I gad os med.